Hej, jeg hedder Tobi fra Tomtur, eksperterne i selvforsynende toiletsystemer hos CNT 2024, og i dag introducerer vi dig til vores nye Lucel Evo svejsetoilet. Den vi har her. I dette tilfælde i hvid fås de også i grå og sølv. Og her er det sådan, at toilettet er et selvforsynende system med et batterisystem. Batteriet holder til 100 ture på toilettet, og det hele er også foldbart, hvilket betyder foldbart og derfor nem at gemme væk. Du kan gøre det relativt enkelt. Kan også rummes i mindre køretøjer. Toilettet fungerer sådan. Her er ikke adskilt, men her går alt faktisk i posen. Du kan også lægge rester, hygiejneartikler, hvad som helst herinde som en fordel, fordi det hele fungerer som et affaldsbortskaffelsessystem. Efter at have været på toilettet, trykker du blot på startknappen i 2 sekunder, så går folien bare ned, trækker frisk folie, det vil sige regenererer. Bjælken kører op, som svejser det hele lufttæt, også adskiller det. Efter cirka 2 minutter falder en lille pose ud under toilettet. Posen kan nemt bortskaffes i restaffaldet. Og hos os er det særlige ved os, at denne pose faktisk er komposterbar. På den ene side betyder det, at det hele er mere miljøvenligt. På den anden side skal du selvfølgelig også sørge for, at du ikke lader posen ligge så længe. 2 eller 3 dage er fint. Jeg vil ikke anbefale en uge. Så ville posen begynde at degenerere. Ellers er der også den manuelle knap. Vi har en standard taskestørrelse her. Hvis du trykker på den manuelle knap, kan du forlænge slangen efter behov. Det betyder, at du også kan lave lige den posestørrelse, du har lyst til. Ja, så meget for vores Lucel Evo. Hvis du har spørgsmål, er du velkommen til at efterlade dem i kommentarerne. Ciao.